Hej tøser, og velkommen til min kærestetag. Jeg har min kæreste med. Jeg har spurgt, om vi skulle lave et kærestetag. Så det gør vi simpelthen, og I har stillet os de bedste spørgsmål nogensinde. Skal du være med, Luki? Skal du være med, tøser? Nej, nu kommer han, nu kommer han. Okay, skal vi bare springe ud i det? Hej, jeg hedder Morten Laursen, og jeg er en fuldtidsidiot. Hvis du kan lide den her video, så giv den altså lige et like. Og skriv nede i kommentaren det, der bliver sagt i videoen. Og nu når vi er i gang, så synes jeg lige, du skal subscribe. Fordi så kan du se mig gøre mere lort. Det tager kun et øjeblik, og du kan som sagt altid trykke på den en gang til, for at lade være med at subscribe til mig. Gør lige alt det der. Ellers så sker der noget med din mor, okay? Husk selvfølgelig at like, hvis du skal. Vi skal have flere kærestevideoer med min mor. Ja. Husk selvfølgelig at subscribe til ham. Og husk selvfølgelig at skrive ned i kommentaren, om vi er et sødt par eller ej. Det første spørgsmål det er: hvad gør dig mest vred eller irriteret? Altså, vi har jo vores fjollede skænderier nogle gange. Og det, nogle gange så stikker det lidt af, men jeg synes godt det er meget sjovt. Ja, det er dejligt. Har du nu hvidvasket penge igen? Og brudt ind i Netto med et koben og ødelagt 4 kassedamers fucking liv med dine deprimerende tanker igen? Morten, sådan er det, når du ikke køber M&M's! Du sagde, du ville have mig brug! Smartis! Det næste spørgsmål, det er: hvad for noget vil du undskylde for, hvis du havde muligheden? Altså, der var jo den der gang med... Nå ja, men nå ja... Sådan, mand. Okay, det tredje spørgsmål, det er: hvordan vil sex være, hvis din kæreste bestemte? Det er jo dig og din veninde, jo. Nå ja. Vi er ikke snart færdige. 2 sekunder, Moller! Hilsen Mia. Ja, hun er sød, Morten. Okay, 4 spørgsmål er: hvornår trækker du dig fra din kæreste af? Det var aldrig dig, der trækker dig. Det er mig, der trækker dig. Please, please, ikke din dyr igen. Femte spørgsmål er så: hvis din kæreste kunne trylle, hvad vil du så gøre med hende? Og så sekseren, og det er jo klassikeren. Altså, hvad faldt du for ved din kæreste? Det ved jeg godt, det var jo nemlig det der med... Så står jeg herude på en mark nu, og det er simpelthen fordi, jeg skal prøve at se, om jeg kan finde Morten. Vi har nemlig lavet en aftale om, at... Morten, kom der. Jeg elsker dig, Morten. Jeg elsker, når du gør det her mod mig. Det er mig, der sørger for sådan noget der. Okay, Stuart er: hvilket tema går igen, når I skændtes? Den passer jo lidt med det første. Ja. Jeg har lige vasket tøj i år. Nå, ja, men det er jo ligesom, når Moller har en hvidvasker penge hele tiden. Morten, det er fordi, du ikke kører M&M's! Det er sgu da for... Jeg gider ikke køre M&M's, når du bare ødelægger hos mig! M&M's! Okay, 8'eren, det er også en lidt en klassiker. Altså, hvad gør dig stress i jaloux? Så ja. Snakker vi jo om veninden igen, Morten! Sikker på, du må det her? Ja. Undskyld, hvad sker der her? Ikke noget. Okay, den 9. er: hvordan vil du helst holde ferie med din kæreste? Det var en ret trist ferie. Ups! Hej vloggen, og velkommen til mig og Moller skide på ferie. Og jeg glæder mig sindssygt meget, vi skal til Spanien og alle betale. Og jeg var lige ude og skide der og pølse og sådan noget, men ja, lad os gå ud og se, hvad Moller laver. Det er her i morgen, vi skal afsted, og jeg kunne sindssygt ikke bare være mere spændt på, hvad... Hvad laver du? Var det ikke først i morgen? Hvad laver du? Vent!
han kom tilbage. Nummer 10, og det er den, jeg har gemt til allersidst, som er allerbedst. Og jeg er så spændt, fordi altså, det her spørgsmål, det viser bare, man er meant to be. For vi kan sige det på samme tid. Det er nemlig, hvad elsker I mest ved hinanden? Ja, den er rigtig smuk. Det er god. Okay, er du klar? Vi gør det på tre. Ja, på tre. Okay. 1, 2, 3. Kom, slag til actionfigurer! Det var så min kærestetag. Husk at lade mig know, hvis du vil have flere med min kæreste. Og så ses vi bare i næste video. Skyten Iben tog mig den natten lidt nu af den i gurken i. Nja, den gik mor lav, at den i mille hænden skrør. Er jo Knud er Knud, og man kan have Louisien, at nu er rådgjort. På grænne nye er, I kan have besatten i sådan en sikken nu den dagen. Morten! Jeg elsker dig, Morten, jeg elsker, når du gør det her. Abo! Åh, krampe! Hvor mange brækker mig dit blå hår? Hvad var fucking krampe i halsen? Okay, 9. ting er, altså, hvordan vil du helst holde kæreste? Jeg holder kæreste. Og jeg synes bare, vi skal gøre det på 3. Okay? Okay. 3, 2, 1. Jeg synes bare, vi skal gøre det på 3. 3, 2, 1. 3, 1, 2, 3. Jamen, det er fordi, vi sagde, vi skal sige det på 3. Og så starter du med at sige 3, 2, 1.